God dejlig morgen. Der er lidt påskeferie i luften. Jeg ved ikke, om nogen af jer er på det team, eller om det bare er dejlig mandagsfri med tid til yoga. Der er blevet lagt nogle ønsker ind på nettet. Der er styrke af mave, der er åbning af topryg, skulder, og der er nogle lange benstræk. Så det er programmet for i dag. Lad os lige starte med at centrere. Så velkommen til jer alle. Og Tine, du nåede ikke med i kommentarlisten, men jeg er sikker på, at du også er med på det hold. Så lad os lukke øjnene. Og start med at sådan finde dit indre smil frem. Indre smil, det kommer fra en yogaøvelse, hvor man starter med at forestille sig noget, der beriger en, noget, der giver en et naturligt følelse af at ville glæde sig eller at ville smile. Det kan være, det er måske det, når du ser dine børn, eller det kan være, når du kigger ud over horisonten og ser pladsen eller skønheden. Og bare det, der falder dig ind sådan helt naturligt, stort som småt. Og der lige kommer oprør og se det for dig. Og så lad den følelse, som hvis du så det fra øjnene, sådan trække ned til munden og når det beriger dig, nærer dig. Så gør det en gang til, så og se noget for dig, som du ja, sådan har lyst til at sige tak for, eller blive beriget af. Så det indre smil, det er sådan et naturligt smil. Når du giver lidt slip. Og så mærk omkring hjertet. Og når du trækker vejret og lader området omkring hjertet få plads. Skulderen drop lidt ned. Nu prøv at lade dine hofter blive en lille bitte smule tungere. En dyb indånding ind gennem næsen, træk vejret ned i maven i bækkenet. Og så kan jeg slippe. Og suk for hjertet. Træk en ny energi, ny prana, ny energi ind til kroppen på indåndingen. Og så ånder du ud, så prøver jeg at føle, at du giver slip, men også slip for hjertet. Så åbne øjnene, og så på en indånding, lad armene række op. Flæt dine fingre, kryds dine fingre, hug dine tommelfingre, hvad du har brug for, at give dig et godt stræk her. Og træk godt ned i hofterne, og stræk dig opad. Bare lige mærke din ryg. Har du tendens til at falde sammen i lænden? Har du tendens til at åbne ribbenene? Hvad sker der her? Prøv at se, om du kan blive lidt mere midtersøgende. Forstået som, hvis du åbner ribbenene, træk dem lidt tilbage. Hvis du hænger i lænden, så prøv at løfte dit haleben. Okay. Lad os tage fat i vores venstre håndled. Slap af skuldrene. Du kan eventuelt bøje albuen, og så læn dig ud til højre side. Så
Til de af der ikke så med forleden, så forklarede jeg lidt om det med at åbne i topryggen. For eksempel, hvis man skal i fuld bro, så tit så åbner vi jo meget forsiden, vores hoftebøjer og kobra åbning af brystet. Åh, nej, kom op. Jeg snakker bare, mens jeg strækker. Men noget, der var lige så vigtigt, som vi nok godt ved, det er åbning af siderne her, hvis man skal have armene i bro. Men noget, der også var vigtigt, det var åbne om bag ved hjertet og strække, eller give plads til, at skulderbladene om bag hjertet kan glide fra hinanden. Så hvis man nu er rigtig stærk for alle sine armbøjninger, chaturanga dandasana, så det stykke om bag ved hjertet, det kan godt være lidt stramt. Så det er svært for skulderbladene at glide fra hinanden. Og jeg tænker måske lidt, vi kan tage lige modsat side, og det er det, der godt kan ligge lidt i åbning af topryg. Så herfra i vores sidestræk, så hvis det giver mening for dig, så kan det være, at du sådan trækker lidt mere frem mod knæet, så du begynder at få sådan lidt mere diagonalt stræk. Du kan eventuelt tage hovedet lidt ned. Kommer op. Skifter armen over til siden. Husk at grounde godt ned igennem hoften. Du kan blive her. Eller måske begynde. Og det er jo virkelig, hvor det sidder. Mit sidder rigtig meget her, når jeg runder ryggen. Og slipper nakken. Kommer tilbage igen, og så bare læg armene tilbage. Lange sidekrop, luk øjnene et øjeblik, slip nakken. Og mærk, at du har fået lidt mere plads. Og plads betyder også plads til åndedræt og plads til at trække vejret. Og i virkeligheden mere plads til bare være. Så åbne øjnene og skyd brystet frem, skuldrene godt tilbage. Og så på udånding, krumme ryggen og prøv at rundt baghjertet tilbage. En indånding åbner, og udånding prøver sådan at hen om den lidt hulebryst, og skyder ryggen tilbage. Jeg vil anbefale, hvis du sidder på en klods, og synes, den gør lidt ondt, når du krummer ryggen, så kom helt ned og sidde på gulvet. Og så skyder bare her tilbage. Og må jeg mærke, når du skyder ryggen, hvordan du også automatisk bruger lidt mavemuskler, du trækker maven ind. Og så lad os lige tage den i cirkel, så det kan være en lille bitte cirkel, eller det kan være sådan helt ud i krogene. Og modsat vej. Okay, så når du ind kommer tilbage til midten, eller armene bare række lige ud til siden. Nogle gange til siden skal en lille smule mere fremad. Prøv at tage hænderne en lille smule mere fremad. Og sådan har en fornemmelse, at du presser lidt ind mod noget, som om der var en mur foran dig. Og så bred ryggen ud. Okay. Lad os starte med højre hånd. Ræk højre arm lidt frem og op. Bare læg den anden arm ned, og så stræk dig opad. Og så bøjer du albuen. Tag hånden om bag ved nakken, og du kan lige tage den anden arm. Hvis du nu har et eller andet med skulderen, skal du ikke gøre så meget. Skal du bare blive her og løfte albuen op i din hånd. Eller så tage armen lidt smule mere om bag ved hovedet, og læn hovedet lidt tilbage. Sådan så du begynder at få et stræk. Jeg tænker, det er nok for de fleste her omkring triceps, bagsiden over armen. Måske skulderen. Okay. Og så bare tag fat med din hånd sådan om på baghovedet, og lad hovedet trække en lille bitte smule ud til højre side. Og så tag hagen lidt mere ned mod knæet. Og sit indre smil her. Og så lad hagen kigge lidt mere op. Lige bevæg underkæben lidt. Og gør det tilbage igen til neutral, bare hold armen, og så ræk den anden arm ud til siden. Drej tommelfingeren ned, og forstå som drej armen ind, og så sådan op bag ryggen. Den skal ikke op og fange den anden arm, bare prøv at lade den hvile heromme. Og så forsigtigt tager du hovedet til siden igen. Den arm bag, om bag ryggen, der ligesom har drejet armen indad, det gør, at du får lidt mere stræk her. Og lad armen være rigtig tung, så du skuldrene får lyst til at søge nedad. Du kan også prøve at dreje hovedet lidt her. Alle kontorspændingerne, der sidder her, alle yogaspændingerne, alle vores armbøjninger her.
Og drejer hovedet lidt, hvor du kan holde hovedet. Du kan også bare bevæge dig lidt, så du finder noget mobilitet, noget frihed i nakken. Skal ikke ned mod knæet. Læn hovedet lidt tilbage. Og så bare lige så stille dig hovedet tilbage igen, og lad begge hænder komme ned på knæene og lige mærke efter. Jeg kan sikkert godt mærke, at det føles som om nakken er blevet helt længere og ny. Okay, lad os så modsat side, lad armen, venstre arm række op. Og giver dig et godt stræk, som om du sådan stemmer ned og strækker dig op. Og så bøjer du armen om bag ved hovedet. Måske rammer du baghovedet, nakken, skulderbladene. Dyb armhul. Og så trækker du armen lidt tilbage her. Brystbenene lidt tilbage. Hvis armen er om bag ved hovedet, så kan du faktisk lægge hovedet lidt tilbage og give din overarm et stræk. Løfter albuen lidt opad, og så lad os tage hånden om bag ved hovedet, så det støtter, hovedet støtter nakken. Og så kan du lade hovedet begynde at læne lidt ud til siden. Så det kan være om bag hovedet, det kan også være lidt mere sidelæns. Og så lader du hænge helt lidt ned. Lige mærker dine skulder, jeg kigger lidt op. Og tricket er, at når du virkelig mærker noget stram, så husk dit indre smil. Sådan så det ikke låser kroppen det stramme, men du melder dig om, at der skal bevægelse og åndedræt til. Og kommer tilbage til lodret igen. Rækker din højre arm ud. Drejer tommelfingeren nedad. Armen indad. Tag den om bag ryggen. Og det er ikke for at få fat, det er bare for at holde armen her og skulderen ned. Armen ind og drejet. Og så lænder du hovedet væk fra din skulder, fra din arm. Og slet armen og slap af den arm på ham bag ryggen eller lænden, og så kan du igen kigge lidt ned. Så du kan placere hovedet der, hvor du har brug for strækket, der hvor det giver mening for dig. Kig op. Meget pædagogisk. Lad os lige sige tak til den der muskel, der måske strammer. Den har helt sikkert hjulpet dig med et eller andet, siden den spændte op. Og det siger jeg lidt, fordi man hurtigt kan komme til at, sådan at blive sur på sin nakke, eller noget andet, der driller en. I stedet for at sige tak. Så kigger vi ned mod knæet. Kommer tilbage igen. Og så bare lægge armene ned og lige lukke øjnene. Og måske bevæge hovedet så stille. Og så tager skuldrene op til ørerne. Og tilbage. Og bevæg dem lidt. Nå, så har vores skulder og nakke fået lidt kærlighed. Vi skal ned og ligge på ryggen til mavebøjninger og benstræk. Så kommer ned og læg. Et bånd vil være rigtig godt, og har du ikke et bånd, så kan du bare bruge din arm. Husk, når du går ned, så kan det være en rigtig god idé at, sådan at suge sine fødder i gulvet, så man holder et anker ned og kan lige så stille bruge sine mavemuskler på vejen ned. Jeg holder fast i fødderne og kommer ned. Det jeg godt kunne tænke mig hernede, det er, at vi bare strækker højre ben op. Vi kan lige bevæge vores ankel lidt her. Og få gang i lægmusklen. Du kan komme godt ud til siden. Prøv at få din lille tå helt ud til siden, så du får fat i musklen her på siden af dit skinneben. Og så kan du lige pointe og flexe foden her. Du kan sagtens overstrække dit ben i luften. Det er ikke lige så farligt, som når du står på det, forstået som du. Der er ikke noget pres på dit led, men det er stadigvæk ikke attraktivt, kan man sige. Du skal stadig prøve at lade være. Vi bøjer lige og flexer her. Okay. Så tag en dyb indånding. Og slap af i hoften. Så på udåndingen. Bare løft dit hoved op. Løfter bare hovedet op. Bare mærk, hvordan du har lidt gang i mavemusklerne her. Prøv at slappe af i dit ben, forstået som om du slapper af i din hofte. Benet er stadig oppe i luften, men prøv at slappe af i lysken. Og bare mærk, at du har lidt fat i mavemusklerne.
og kommer ned. Og herfra, tag dit ben ned og ryster lidt. Prøv lige at mærke forskellen, bare den lille bitte øvelse, at der allerede er sket noget. Nogle gange er det så lidt, der skal til. Lad os dreje tæerne opad, træk det venstre ben op. Og så heroppe i luften, man kan sagtens holde det lidt bøjet, hvis strak ben faktisk ikke er naturligt for en her. Og så bare start op med at cirkle din fod og få gang i venepumpen, lægmusklen, lille tåen godt ud til siden, så du... Jeg tror, man kan have retastribe her på siden af lægmusklen. Ud til siden. Og så kan du pointe og flexe. Altid lange tær, ingen krøllede tær. Og du kan da prøve at bøje dit ben, mens du gør det, så du laver en lille bøjning, inden du strækker foden. Okay, hold benet oppe. Slap af din hofte. Hvis du ikke kan slappe af i hoften og gøre hoften tung, så bøj benet lidt, så det sker. Tag en dyb indånding. Og nu, og løft hovedet op. Og træk navlen ned mod jorden. Slap af dit ben. Forstået som slap af i hoften. Og kommer hele vejen ned. Og ryster dine ben. Så tager du fat i dit bånd. Faktisk tager du først fat i dit knæ. Lad os starte med at tage fat i knæet, men have båndet i nærheden af os. Start med at svaje, så du tipper halen så langt ned mod jorden som muligt, og drejer dit lår indad. Pres knæet ind mod dine hænder. Og se om du kan svaje så meget som muligt. Skuldrene i jorden. Og så slider du hænderne om bag ved låret. Presser låret ind i din hånd. Og strækker benet ud så godt du kan, men bliver ved med at presse tilbage i låret. Så forsiden af låret, jeg vil nærmest sige, altid søger baglåret. Og se om du kan trække benet lidt mere ind i hoften. Og stemme benet tilbage. Træk vejret. Hvis du nu ikke har et bånd, så bliver du bare her, uden at tage fat i båndet. Hvis du har et bånd, eller noget andet, et håndklæde, tørklæde, så snor du båndet omkring din fod. Snor båndet omkring din pegefinger og gør præcis det samme, men stemmer foden op i båndet, samtidig med at du prøver at række lårbensknoglen tilbage. Og dyb udånding. Og så du kan trække højre side knuden ned mod fodenden. Så på en måde vil du gerne have benet ned i hoften, så højre bagsiden af ballen bliver tung. På en måde vil du også godt stemme op igennem båndet. Vi åbner nu benet ud til højre side, så vi tager fat med højre hånd. Jeg strækker armen, men rækker albuen ud til siden, så jeg får albuen i gulvet og drejer tæerne ud til siden. Og begynder at række mit ben ud til siden. Hvis du tipper meget, kom højere op med benet eller bøj dit ben. Prøv at slip ydersiden af hoften ned mod foden, og så bare åbne godt ud af fuld stræk her. Og det kan jeg sagtens godt strække lidt her om morgenen, især hvis det er lang tid siden, eller det er lige der, du har været inde. Tæerne peger nedad, og foden skubber ud i båndet. Nu tager jeg en indånding. Og giv slip udånding. Start indånding, og så træk benet med ind. Vi tager halv happy baby. Så vi svajer halen ned mod jorden, vi bøjer vores ben og rækker knæet ned mod ydersiden af skulderen. Tæerne har det med at pege ud af, prøv at se om du kan få halen mere ud til siden. Og så stemmer foden op i dit bånd. Prøv lige at starte med at slappe af. Nogle gange så er vi så stærke, så vi spænder alt op. Prøv at se om du kan være lidt mere blød. Og så derfor den blødhed, skub foden op i båndet. Er du tæt på din fod eller har ikke noget bånd, har du taget fat på ydersiden af foden. Drejer halen godt ud til siden. Sådan at genkalde sådan følelsen af at lave utkatasana, den der chair pose stolen, hvor man bliver bedt om at svare. Okay, så tager du fat med venstre hånd i båndet. Har du ikke noget bånd, tager du bare fat i dit ben. Vi prøver at holde ydersiden af hoften i jorden. Og så trækker vi benet en lille smule over til venstre. Prøv at lede efter sådan et diagonalstræk her langs med benet. Hvis du har lyst til at lave det et fuldt twist med benet hele vejen over til siden, og det giver mening for dig, så er du velkommen til at gøre det i stedet for. Hold stillingen og tag nogle gode, dybe åndedrag.
Kom tilbage igen. Så bøjer du dit venstre ben. Fjerner dit bånd, og så lægger du dit højre ben oven over dit venstre ben. Jeg prøver stadigvæk at tippe halen mod jorden og trækker mit højre ben ud til siden. Hoften er square parallel. Man kan blive her. Lad os prøve at lade være at tage fat i benet, men bare løfte vores venstre ben op, og så sveje så meget som muligt, sådan så vi i virkeligheden arbejder på at få en bred lænd og ikke en rundet lænd. Venstre fod kan være flexet eller bare afspændt, pointet. Hvis det nu ikke er der for dig, at du kan bare hvile ind i det her, så kan du selvfølgelig tage fat, hvis det giver mening. Du kan også bruge dit bånd omkring dit underben, hvis du har brug for lidt mere støtte. Ræk ydersiden af højre hofte ned mod fodenden. Og nogle gode stræk her. Så lad os bare lige prøve at bevæge vores ben bare en lille smule fra side til side, så vi mærker pladsen og ikke stramheden. Okay, bare tæt venstre fod tilbage. Sæt højre ben i måtten. Lad os gå fødderne ud til kanten af måtten. Samle knæene. Og trække vejret. Bliv her, eller bare begynd at lade hofterne, knæene sveje lidt fra side til side, som sådan en vinduesvisker. Selvom vi ikke har strakt benet og rystet, det kan du sikkert godt mærke forskel på hofterne. Bare den her øvelse. Kom ind til midten igen. Og så kom op med dit venstre ben. Så fat i dit knæ. Tip halen ned mod jorden, så du svejer. Og så stræk dit højre ben ud på jorden. Med højre ben altid tæerne pegende opad. Prøv at se, om du kan få baglår ned og ramme måtten. Gerne for at få mere svej. Hold skuldrene i jorden, og så tryk knæet ind i din hånd. Husk, vi hele tiden bygger på, så hvis en af stillingerne føles bedre for dig, det at blive her frem for næste skridt, så husk, du kan altid gå tilbage igen. Du slider hænderne ind under dit lår, skubber låret tilbage og strækker benet op. Trækker benet ned i hoften, spreder tæerne, åbner fødderne. Og så kan du blive her. Eller tage fat i dit bånd. Venstre hofte tilbage. Skubber foden op i båndet. Suger op i låret. Uden at låse knæet, men strække benet. Trækker det vejret. Der er sådan en lyd i studiet af nogen, der laver et eller andet håndværk, så hvis der er en eller anden skurende, hyldende lyd i jeres... Nu kan forsvandt den. Jeg vil bare sige, at den kommer her fra studiet. Nogen er i gang med noget. Og så toppen af lårbenet til bagsiden. Og så tager vi fat med venstre hånd, så tager den ud til siden. Du kan bøje benet lidt, og så prøver du at lade benet række ud til siden. Prøv at få albuen i jorden, og så prøv at have en fornemmelse, at du rækker ud fra hoften i begge ben. Så du strækker ud gennem indersiden med benet, stemmer foden ud og trækker vejret. Hvis det er svært at mærke yderhoften, så bøj benet lidt, og så du kan trække yderhoften lidt mere ned mod fodenden. Nu trækker vejret. Lad os lige tage to åndedræt der, det var den første. Kommer tilbage igen. Okay. Halv happy baby, du bøjer dit ben. Trækker ydersiden af knæet ned mod ydersiden af skulderen. Svejer halen ned mod jorden. Trækker hælen godt ud til siden. Så det, du leder efter, det er, at dit underben er lodret, og din fod er parallel, ligesom benet ned på jorden.
Og hvis du er tæt til foden eller ikke har noget bånd, så tager du bare fat til på ydersiden. Så kan du stemme lidt bedre op igennem foden og prøve at trække dit knæ ned mod jorden. Okay. Det kan være, jeg har byttet om på den, men det går nok. Så lad os holde ydersiden af venstre hofte i jorden, og så træk dit ben over til siden her. Jeg er ret sikker på at bytte om på det. Det føles i hvert fald sådan. Så holder ydersiden, der blev lidt mere stramt. Ydersiden af hoften bliver i jorden og benet over til siden. Og slap af der, hvor det er stramt. Kommer tilbage igen, og så bøjer dit højre ben og trækker dit venstre ben op. Start med at sidde, være på begge sider af hoften, halen ned mod jorden, så du svajer. Så kommer knæet lidt højere op, så kan du altid trække det lidt ned. Måske skal det ikke ned, måske skal det bare blive der, hvor det er. Og så kan det være, at du bliver, hvor du er. Det kan være, at du skal have en fod, en klods ind under højre fod, og det kan også være, at du kan løfte dit ben op. Det handler slet ikke om at få benet helt ind til maven, men mere prøve at finde et svaj. Når jeg siger svaj, så er det en retning. Det er ikke altid, vi kan svaje den her. Og sådan, så du kommer ind direkte ind i det, der er stramt inde i venstre balle. Og du må selvfølgelig gerne tage fat, hvis det føles bedre for dig. Det kan være rart, jo strammere det er. Ellers bliver du bare her og prøver at finde pladsen. Altså bare sætter fødderne ned, samler dine knæ, tag en dyb indånding, suk for hjertet, dyb udånding. Hvis du har lyst, kan du lade knæene komme lidt fra side til side. Nå, jeg har jo ikke glemt, der var et ønske om mave eller ryg. Men jeg tænker, vi tager det i forbindelse med nogle mini armbøjninger. Så kom op på siden. Kom hele vejen op. Placer dine hænder i måtten. Og spred dine fingre. Gør dig lang i kroppen. Og stå lidt øjeblik og mærk grounding ned igennem hænderne. Og så prøv sådan at lade armene synke ind i skulderen. Eller man kan også sige, smelt hjertet ned og skub baghjertet op. Så den der fornemmelse af, hvordan din arme er placeret inde i skulderleddet. Så underbøjer du tæerne og kommer tilbage til et hundestræk. Og så går du bare lidt på stedet her. Mens du går på stedet, så prøv at plukke godt ned igennem dine hænder. Bare lad hoften bevæger sig lidt fra side til side. Så lad os løfte hoften højt op. Kom helt op på fodballerne. Prøv at følge superenergien op igennem dine lår, op igennem dine ben. Egentlig prøv at du bruger benene, løft hoften højere. Hold det, men bøj dine ben. Og så prøv at dreje lårene ind af for at svaje mere. Få mere plads i lænden og i lysken. Prøv at holde det. Og så stræk dine ben igen. Sug op i lårene. Hold det, men lad hælene søge ned mod jorden. Pres godt ud igennem hænderne. Kram dine hænder lidt ind mod hinanden, og så lad hovedet synke ind imellem overarmene, så ørerne er på linje. Og tænk på at løfte dine sædeknuder, men sug maven ind. Så kigger du frem. Løfter din hæle og kommer frem forrest på måtten. Ser dine fødder en god hoftebredde, måske lidt bredere end hoftebredde. Bøj benet lidt, træk hælene bagud.
Ånd ind, ræk hjertet frem. Og på udåndingen, fold forover. Slip din nakke. Bøj dine ben, og så rul hele vejen op og stå. Og bare lad armene komme med op. Og lud hænderne til hjertet. Dyb indånding igen, lad armene række højt op. Og når ud hænderne til hjertet. Det her det er sådan noget, bare det at tage armene ud, så langt det sådan, man har gjort det, så er det helt fantastisk. Nogle gange tager vi det lidt for givet. Indånding, lad armene række op. Og ud hænderne til hjertet. Og pluk ned i dine fødder, så gør dig lang i kroppen. Lad armene række op. Og ud hænderne til hjertet. Vi gør den igen, men nu tager vi fat i vores venstre hånd, og du lader armene række op. Slap af dine skuldre, fat i venstre hånd. Pres godt lidt ned gennem fødderne. Træk lårbenene mod baglårene. Træk inderlårene til bagsiden, og så læn dig ud til højre. Zoom maven ind. Lidt som om du vil gøre dig så flad som muligt, så bred som muligt. Og kommer op i søgning af mere plads, søgning af midten, over til den anden side. Og kommer op. Tag armene om bag ryggen. Flæt dine fingre. Hvis det er nu svært at strække armene, når du har flettet fingre, lad os starte med at presse knoglerne lidt ind mod lænden, og så træk skuldrene og albuerne godt tilbage. Her kan man have fat i et bånd i stedet for, så du ikke har helt samlet håndled, eller har lidt mere plads. Vi skal forover, prøve at starte med at løfte brystet og åbne. Presse knoglerne lidt blidt ind mod lænden, sacrum, og så bøj dine ben, kom hele vejen fremover. Hold dig stadig med en ben lidt bøjet, og drej lårene ind, og begynder at lade hovedet komme ned, og lade armene række op. Det giver lidt mere stræk og samle håndledene. Det kan du eventuelt gøre. Prøv at løfte skuldrene og slip nakken. Ræk armene op. Stem godt ned igennem fødderne. Og så lad os bøje vores ben. Kom halvvejs op. Prøv at starte med at finde noget længde i ryggen. Lad armene række tilbage. Nakken er fri. Så du kommer godt tilbage her og svejer inderlårene bagud væk fra hinanden. Så prøv at se, om du kan trække maven lidt mere væk fra lårene. Og så bare kom hele vejen op, lad armene række højt op. Og når ud hænderne til hjertet. Vi sætter os ned i en stol og skyder ryg, så vi lader armene række frem. Begynder at rundt rykke, skyd hjertet tilbage. Og så på en indånding begynder at åbne brystet svej. Overdriv det gerne. Udånding, så vi lige får bevæget topryggen rutter. Og svejer. Og runder. Nå, svejer. Jeg kan sikkert høre, at jeg har indåndingen på runding, men det kan sagtens være omvendt runder. Nå, svejer. Og så lad os komme hele vejen frem og ned og slippe vores nakke. Kom tilbage til et hundestræk. Nå. Vi skal have fat i nogle armbøjninger, men vi starter på en lidt anderledes måde. Det er også lidt en maveøvelse. Så vi starter med at rulle frem til en planke. Jeg finder planken her. Bare mærk, at du har stærke arme, skuldrene lige over din håndled, suger maven ind. Jeg viser lige, hvordan man eventuelt kan gøre. Man kan altså lægge knæene i jorden. Næsten alle øvelser. Nu skal vi have knæene i jorden. Så du lægger knæene i jorden, og så svejer du brystet ned imellem armene. Når du kommer ned her, så prøv at løfte dine skuldre, prøv at løfte dine baller og dine sædeknuder. Nu skal du op igen, pres ned i dine arme, sug maven ind, og kom op på alle fire. Knæk. Og ned tilbage til hunden. Ja, hovedet kommer mod jorden. Undskyld, jeg sagde hunden, jeg mener Charles pose. Det gør vi lige igen. Kom op på alle fire. Finder styrken, gør dig langt, send brystbenet frem allerede her, begynder at trække maven op mod bagsiden. Så skal du sveje, så sender brystet ned gennem armene. Bliv her. Albuerne krammer lidt ind, skuldrene over armene, løfter mod lofterne, sædeknuden, prøv at sveje så meget som muligt. Men sug maven ind, pres skulderbladene ind i kroppen, kom op. Og find en child's pose. Træk vejret her. Du er stadig aktiv i armene, så du stadig har noget toning, noget aktivitet. Nu slap af skuldrene.
Det gør vi lige igen. Kom op. Kom og ned. Svej. Skulderbladene ind i kroppen, maven ind. Kom op. Og kom op tilbage til Child's Pose. Og i Child's Pose her, lad os bare lægge hovedet i gulvet og vende hænderne opad. Og træk vejret. Slap af skuldrene, slap af armene. Kom til at rokke dine hofter lidt fra side til side. Og mærk, du måske begynder at få varme i nogle områder. Ja, okay. Kom herfra. Kom op, alle fire. Nå, vi lavede den i går. En lille ny armbøjningsøvelse. Vi kommer op i planken. Okay. Stærke arme. Hvis man nu vil bakke ud af stillingen, så kan man holde sin knæ i jorden i stedet for. Men vi står her og prøver at få højre knæ til højre albue. Så kommer vi tilbage igen, men kommer ned på knæ. Zoom maven ind, tag en armbøjning. Find planken igen. Venstre knæ til venstre albue. Kom tilbage, kom ned på knæ. Zoom maven ind, find en armbøjning. Kom op i planken igen. Højre knæ, højre albue. Ned på knæ. En armbøjning. Venstre knæ, venstre albue, ned på knæ, og find en armbøjning. Og Child's Pose igen. Og så ruller du hele vejen frem, kommer ned på mave og finder din sphinx. Så kommer ned på din underarm. Ja, yes, ånd ind og kig ind mod navlen og prøv at, jeg vil ikke sige runde hjertet, men følelsen at trække maven ind mod bagsiden. Prøv at få lille tåen i gulvet, bred land. Hold det, og så ræk brystet frem. Og se om du kan smelte lidt ind mellem skulderbladerne. Du er meget velkommen til at presse lidt mere ned i armene og være højere oppe. Så det, der giver mening for dig, om det er at komme ned og smelte, eller lidt mere længde, eller måske noget midt imellem. Træk vejret. Husk, hvis du går i lænden, så går din arme længere frem. Lang nakke. Nu skal lige genfinde vores indre smil. Det sted, vi kan finde plads og finde hvile. Vi skal starte med nogle cobra-prep, forstået som baby-cobra. Lad os prøve at gøre det, hvor vi starter med egentlig ikke at ville højt op, så vi prøver virkelig at åbne overkroppen, uden at gå op og strække lænd, men kun toppen af skuldrene brystet fast. Så vi kommer hele vejen ned på maven. Og slider hænderne tilbage. Du kan lige prøve at dreje lårene indad og sådan trække maven op mod bagsiden. Prøv at starte med at løfte skuldrene op mod loftet og bagud. Din albuer skal ind mod dig, men ikke så meget, at du lukker skuldrene sådan helt sådan frit parallelt tilbage. Hænderne kan du prøve at trække lidt bagud. Dine ben. Pres ned i fødderne og stræk dine ben. Tærne bliver i gulvet, også lille tår. Så skal du have fat i inderlår og bækkenbund, men du skal også have navlen væk fra jorden. Alt det for at række toppen af ganen ud af og bare lige løfte hovedet. Og så bare sådan, du kan række fremad med brystet, men som om du sådan trækker dig ud af benene. Rækker frem, kigger i retning af næsen, ånder ud og kommer ned. Er det nyt? Fortsæt med det. Vi gør det en gang til. Ja, kommer ned. Næste runde kan du gøre det samme, eller prøve at gå lidt højere op. Pres ned bristen. Løft op i inderlårene, bækkenbunden. Navlen væk fra jorden, rækker ud gennem toppen af hovedet, så du kan blive med at række hver vej. Så gennem babykobra, måske løfter du lidt højere op. Og kommer ned. En gang til. Det kan blive helt vildt med kobra, hva'? Nå, kommer ned. Lad os tage en lille skulderøvelse. Så sørg for, at du har plads om dig. Så
Så du tager hænderne ud til siden. Sådan en krabbe. Hænderne godt ud til siden. Bare tage panden mod jorden, drej lårene indad. Prøv at lade skuldrene falde op mod ørerne og frem. Og så prøv at løfte skuldrene op til loftet og lidt tilbage. Gør det samme igen med benene og koren. Og ræk ud af. Og kom lidt højere op. Bliv ved med at presse ned i hænderne og række brystet ud af landet. Kom lidt længere ned. Læg venstre skulder mod munden. Og så kan du kigge til højre. Du begynder at finde et skulderstræk her. Du vælger at komme ret langt ned. Man kan også godt blive lidt højere op. Pres ned i dine hænder. Kom lidt mere op. Og byt side højre skulder mod jorden. Og kom op. Venstre skulder. Og kom op. Højre. Okay, lad os tage alle gode gange tre. Jeg håber, det føles rart. Ellers så gør det rart. Og bare kom tilbage til midten. Og kom ned med brystet, hænderne ind under panden. Lad os lige trække vejret og dreje lårene indad. Dyb indånding ned i maven. Maven skubber ned i gulvet. Giv slip, suk fra hjertet. Tag et skulderstræk, så du rækker armene godt ud til siden. Nå, nogle af jer er måske ikke så vilde med de her skulderstræk, fordi det simpelthen kommer ind i ledet. Gå lidt halvt så langt, som du tror, du skal, og måske endda bøj din albu og pres ned i hånden, sådan så du har noget muskelmodstand. Og så skal du altså ikke særlig langt, før det strækker. Så hellere hold muskelaktiviteten og ikke gå så langt, end at bare komme ind og strække og lige pludselig gøre det ondt. Vi rækker venstre arm ud til siden, og hvis du er med på et lille knæk i albuen, så gør du det. Så bøjer du dit højre ben, og så læner du dig ud til siden. Og så kan det være, at du ikke skal så langt. Trækker vejret. Så husk at holde igen. Du kan altså bakke lidt ud. Tag en til indånding. En dyb udånding. Kom tilbage til midten. Og så rækker du den anden arm ud til siden, hvor du prøver at forlænge armen. Bøj lidt i armen, hvis du er med på lidt muskelaktivitet. Bøj dit ben. Og læner dig baglæns. Tag en indånding. Dyb udånding. Den kommer tilbage igen til midten. Og bare lad armene komme ned langs med kroppen. Har du brug for at sunde dine skuldre lidt, så spring næste øvelse over. Bare ligge og slappe af i skuldrene. Eller shalambhasana. Sug ind i maven, række ud igennem fødderne og løft op. Løft dine skuldre. Bare tænk på at række ud af for at række op af. Række ud af for at række op af. Ånder ud og kommer ned. Hænderne ud fra brystet, underbøj dine tær. Sug maven ind, skulderbladerne ind i kroppen, albuerne lidt ind. Du er velkommen til at presse den op til en planke, eller op på alle fire. Åh, vi finder hundestrækket. Skål lidt på stedet igen. Tjek din nakke og din arm. Få lidt mere bevægelighed. Og så find en hund igen. Du ånder en række højre ben i tilbage, spreder tæerne. Og spøjer vores ben. Hold vores krop i hunden, skuldrene square, hoften parallel. Men så begynder at sende højre knæ op mod loftet og højre fod over mod venstre skulder. Og ræk godt tilbage her. Så maven an. Og nu træk knæet ind til brystet. Og træd hele vejen frem. Bagerste knæ i jorden, og ånd af armene, ræk op. Og stræk det op, lad halen droppe ned, og så lad jeg se her, bøj albuerne om bag nakken. Og løfte brystet lidt. Bliv med at række halen ned, og jeg bliver ved med at løfte hjertet opad. Og så hænderne til hjertet, og giv dig et twist til højre.
Hofterne peger fremad, skuldrene peger til siden. Man kan blive her, man kan sætte sin venstre hånd i jorden til tvistet, eller komme frem, huk albuen over. Her prøver jeg at holde mit knæ lige over anklen, så det ikke falder indad, gør mig stærk i foden, og bruger lidt modstanden med albu og knæ til at dreje om sig selv. Trækker vejret. Så du kan få det lidt ind i toppen af ryggen her. Så fint at skubbe ned igennem foden og lade armene række op. Så drejer vi omkring vores bagerste ben, så drej din venstre fod til højre. Og stræk dit højre ben. Faktisk lad os ikke strække det ud, lad os bare holde knæet her. Jeg vender mig lige om, så I kan se. Så hoften ind, og så lander du dig ud over dit højre ben. Du tager armen ned og lander armen ind over. Og se om du igen kan få lidt mere fat i din sidekrop her. Du kan blive her, eller prøve lige så stille at strække dit ben ud. Du kommer lidt mere ind i en trikonasana på knæ, eller en gate pose. Halen under dig. Og så lad os læne os frem mod vores forreste fod. Løfte bagerste knæ. Række brystet frem. Åbne op. Og så på udåndingen fold forover og stræk forreste ben. Kom frem, åbne op. Og på udåndingen strække forreste ben. Lad igen kom frem, åbne op. Og på udåndingen strække forreste ben. Placer bagerste knæ i jorden. Måske klodser ind under hænderne. Flex forreste fod eller point forreste fod. Begynd at skubbe ned i foden, hælen eller fodbanen. Og så sug låret ind i hoften. Begynd at strække dit ben. Ræk brystet frem. Og træk vejret. Bliv her. Eller på udåndingen fold forover. Bøj dit ben, sæt hænderne på indersiden. Find en planke. Højre knæ til højre albue. Tilbage til planken, ned på knæ og en armbøjning. Og tilbage til hundestrækket. Trækker vejret. Rækker venstre ben lige tilbage, spred tæerne. Og så hold din krop square, kram hænderne ind mod hinanden, hold hoften parallel. Bøj dit venstre ben, stadig lukket square hofte, men lad venstre knæ søge op. Lad foden søge over mod højre skulder. Træk ydersiden af højre hofte tilbage, zoom maven ind og åbn hoften. Og så lad os komme frem, knæet ind til brystet. Og træder frem bagerste knæ i jorden. Kom op. Lad armene række op. Så prøv bare sådan at finde neutral her. Tadasana på knæ. Bøj din albuer. Sug ind i maven og begynd at løfte hjertet. Du kan presse hænderne lidt ind mod hinanden. Løfte brystet. Kommer tilbage til midten. Sug taljen tilbage. Twist til venstre. Og twist så meget du kan, uden at twist hofterne med dig. Bliv her eller hånden i jorden, eller armen over på siden af knæet. Venstre yderhofte tilbage, lang ryg. Hvad så, om du kan bruge lidt modstand mellem knæ og albue til at dreje dig rundt her. Og ned, kom op igen. Drej omkring bagerste knæ, foden til venstre, og kom ind i sådan en parsvakonasana på knæ. Rækker armen op. Vi skal ind over vores ben for at åbne vores sidekrop her. Så lang ryg. Naturligt svaj i lænden, men hvis du svajer rigtig meget, så prøv at få halen lidt mere ind under dig. Og løft rækket gennem toppen af hovedet. Bliv her, eller begynd at strække det nederste ben lidt mere ud, så det ligner lidt mere en trikonasana på knæ. Gate pose. Du kan løfte underbenet op i din hånd. Række ud.
Nå, kom op. Vi drejer os mod forreste ben. Sætter hænderne i jorden. Og løfter bagerste knæ. Okay, så lad os strække forreste ben. Og bøje forreste ben og åbne hoften. Så det her behøver ikke se ud på nogen bestemt måde. Det er egentlig bare lige for at få lidt bevægelse ind og mærke både forside og bagside. Okay, lad os komme ned i jorden med bagerste knæ. Forreste fod i runner stretch. Det kan være, at foden er parallel, eller hvad hedder det, strakt. Og det kan også være, at du flexer. Hvis du holder den strakt, så pres ned fodballen og hælen. Flexer du, så bare lad hælen presse blidt mod jorden. Begynd at strække venstre ben. Prøv at tænke dine yderhofter ind mod midten. Løft hjertet, man kan blive her og arbejde på at strække sit ben. Eller måske på udåndingen. Fold forover. Kommer ind på indersiden af dit ben. Armene plukket godt ind i skuldrene. Find en planke. Venstre knæ til venstre albue. Kom ned på knæ. Find en armbøjning. Og find en child's pose. Du kan samle knæene, eller så knæene lidt ud til siden. Prøv at gøre det rigtig behageligt her. Okay. Sidestræk, skulderstræk, kom op på alle fire. Vi skal række vores venstre arm op mod himlen, og det kan være, at du bliver her med din arme og bare står på din højre hånd, men du kan også tage højre hånd lidt mere ind i midten af kroppen. Lidt mere plads mellem benene kan nogle gange også give dig lidt mere følelse og mere plads i siderne. Nu gør det, at du presser ned i hånden og sørger for at have en følelse, at det ikke kun kommer fra skulderen, men det kommer fra hele skulderbladet. Du presser ned i højre hånd og rækker din venstre arm op. Hvis det giver mening, kram lårene lidt ind mod hinanden, kan du gøre det. Prøv at se, om du kan nå himlen eller loftet. Åbne op. Og så tager du armen hele vejen ned under. Kommer ned og lægger på dine skuldre. Det kunne være nok, så den der fornemmelse af at være square i hofterne. Det kan blive til lidt mere twist her. Du kan sætte hånden i jorden op foran ansigtet, trække din højre skulder ind i led. Og så kan du begynde at føle, at du drejer om dig selv. Så du sender højre skulder tilbage og får et godt stræk ind mellem skulderbladene her. En til. Så højre hånd i måtten, og så ræk venstre arm hele vejen op igen. Og kom tilbage. Venstre hånd ned. Højre arm op. Og både stem ned i hånden, du står på, og ræk op igennem højre side. Og så træk armen ind under. Kom hele vejen ned på skulderen. Og start med at slappe af og bare mærke din hofte er square, og måske træk lårene lidt ind mod hinanden. Videre rundt i twistet, hvis du vil det, så tag hånden op foran ansigtet. Træk din venstre arm ind, så venstre skulder og armhule søger tilbage. Og begynd at dreje højre side af kroppen mere. Så du går efter et twist i overkroppen, men også efter noget bredde på bagsiden af hjertet.
Kom op igen. Tag en indånding, venstre hånd i måtten. Og ræk din højre arm hele vejen op. Og kom ned med nye skulder og sider. Lad os glide lidt frem mellem det ligner up dog eller dawn cobra og child's pose. Så du ruller ligesom hjertet op mod loftet, ruller igennem dine arme, rækker frem. Og det kan være, du når hertil, og det er rigeligt for dig. Og det kan også være, du skal lade hoften falde lidt frem og åbne lidt mere forside og lyske. Så prøv at trække hofter ind og lårene med tilbage. Og nu kom tilbage til child's pose. Og så bølger du mellem de to. Bare dit eget tempo. Sidste runde. Ender i en child's pose. Rul op og sidde på din hæle. Og lad hoften blive tilbage, og lige så stille kom ned og ligge på ryggen. Prøv at holde dine fødder tunge, sådan, så du har noget modvægt til, når du ruller ned. Så først nederst af rygsøjlen. Kom hele vejen ned. Bare lige starte med at strække dine ben ud og mærke, hvor du er. Og det er okay at have lyst til at begynde at slappe af, fordi kroppen ved godt, det er det, der er på vej. Vi har lige nogle få øvelser endnu. Sætter fødderne i måtten. Helt inden, så du kan nå din hæle. Der må godt være en lille smule hoftebredde, lidt slags lidt bredere. Prøv at starte med at trække halen ned mod jorden. Og skulderbladeren ind i kroppen. Pres blidt ned i fødderne. Pres blidt ned i midten af baghovedet. Og så løft dine hofter op. Går skuldrene lidt mere ind under dig. Og så lad os bakke lidt ud af lænden. Så sænk hofterne lidt ned. Og så prøv at trække halen og knæene den ene vej. Og så prøv at løfte hjertet op mod ansigtet. Så du arbejder på at forlænge ind i ryggen. Og arbejder på at løfte toppen af brystet væk fra gulvet. Hvis det giver mening for dig at presse blidt ned i overarmene og skuldrene og baghovedet, så kan du gøre det. Og så du kan slippe lidt omkring af korsbenet, men måske endda prøve at presse ned i fødderne, så du kan løfte hofterne lidt op. Og hele tiden nogle små fine-tuning af det, du skal gøre. Og så lad os komme hele vejen ned på ryggen. Bare lægge en hånd på hjertet og en hånd på maven. Træk vejret. Gør det en gang til. Så. Nå, så prøv at starte et anderledes. Pres ned i fødderne. Pres ned omkring haleben, korsben og pres ned i midten af baghovedet, så hagen væk fra brystet. Prøv at mærke, når du presser ned i fødderne, måske endda drager hælene lidt bagud mod hænderne, hvordan du får fat i baglårene. Prøv at se, om du kan bevare det. Eller genfinde det. Og så samtidig løft dine hofter op. Få skuldrene ind under. Prøv også heroppe at genfinde det, hvis du lige slap det. Træk hælene mod hænderne. Og løft hofterne op. Så hofterne op. Den følelse af det ydre hofterne, der prøver at løfte op. Brystet, der prøver at løfte op. Rygsøjlen, der prøver at løfte op. Og
kommer hele vejen ned. En hånd på hjertet og en hånd på maven. Nå, okay. Jeg prøver at gøre det en gang til, men nu med hænderne ind under lænden. Du ved, det er svært for dig, at du helst vil springe den over. Så kan du gøre den samme igen. Du kan også gøre det med at lægge en klods ind under lænden og lidt mere hvile i lænden, så du løfter op i skulderbro, lægger en klods ind under sacrum, og så kan du tage den i stedet for eventuelt med et ben ad gangen. Skub ned dine ben, kom op. Og så her prøv at gå dine hænder ind under lænden. Kan hun så løfte op på dine tæer. Så prøv at bruge dine hænder til at støtte din lænd, måske endda at drage halen væk fra hjertet. Du kan arbejde her, prøv at få kroppen til at åbne, og du kan også prøve at løfte din højre hæl, og måske endda dit højre knæ, og række benet op. Og det kan du også gøre, hvis du har din klods selvfølgelig. Kom her ned, var ikke så elegant, men prøv at gøre det så godt du kan. Så man kan også løfte et ben op, hvis man har sin klods under korsbenet. Så lad os tage foden tilbage. Har du din klods under korsbenet, kan du lige prøve at løfte begge ben op. Har du dine hænder ind under lænden, så bare bliv her. Og lige så stille, kom hele vejen ned. Og løft benene op mod himlen. Prøv at slappe af. Jeg kan også prøve at løfte vores arme op. Følelsen af at være støttet i luften, hænge ud i luften. Flydende. Sæt venstre fod i måtten, kryds højre knæ over. Hvis det går i lænden, når du krydser benene, fordi noget er stramt, lad være at krydse. Altså alle sammen flytte vores hofte over til højre. Og så kør underkroppen over til venstre. Kom ind i et twist. Trækker vejret. Jeg kan godt lide at række armen ud til siden, men du kunne faktisk også række den mere op langs med øret. Og så prøve at åbne den lidt mere diagonalt og se om det giver dig noget andet. Men der er det sted, du har plads, det indre smil, det sted, der giver dig noget. En påmindelse af ro, plads. Så du kan få det ind i strækket. Tag en dyb indånding. Og tag en dyb udånding. Kom tilbage til midten. Og lige bytte side. Du kan række dit venstre ben op. Kryds det over. Flyt hoften lidt til venstre. Med eller uden krydsede knæ. Lad du underkroppen komme over til højre. Og for åndet drej det helt ned i maven. Men om, når vi ser helt ned i maven, så er det under navlen. Så kan du ånde ud, lad der være et lille ophold, en pause, noget rum, noget plads. Når du føler, at du har brugt den eller trukket vejret lige så mange gange til den her side, så er det tid til shavasana. Så bare giv dig tid eller tag en sidste indånding.
Tag en lang, dyb udånding. Og kommer tilbage og ligge på ryggen. Jeg tænkte mig, at vi bare skulle lave en helt almindelig shavasana på gulvet. Armen ud til siden. Jeg guider den ikke, men jeg giver tid til den og spiller lidt på vindklokkerne. Eller spiller, tror jeg ikke, man kan kalde det, men jeg... der lyden kom ud af dem. Hvis du nu har brug for at åbne hofterne, det har vi gjort så meget, så kan du lægge nogle klodser ind under din lår. Hvis du har brug for at komme lidt mere ind i overkroppen, kan du lægge et tæppe ind under hjertet, eller en klods ind under hjertet, så du lægger en lille bagoverbøjning. Og ellers er det bare den der fornemmelse at grounde her. Og tage en dyb indånding. En dyb udånding, hvor du giver stepper, han føler sig, at det sukker fra hjertet. Bare bliv ved med at ånde ud, så der er et lille pause, et ophold på udånding, hvor du forlænger dit åndedræt, giver plads, giver rum. Gør det en gang til, dyb indånding. Og dyb udånding. Bliv ved med at ånde ud, så der ikke er mere luft i dig, og du bare fornemmer opholdet, pausen før indåndingen. Og gør det igen. Gør det så mange gange, du har brug for, indtil det føles, som om du har kroppen bare lyst til at ligge her og slappe af og hvile og mærke afspænding, mærke tyngden. Thank you.
Du er meget velkommen til at blive liggende. Hun giver dig lidt mere tid til afspænding. Du er også meget velkommen til at komme ud af afspænding ved at tage en dyb indånding. Og bare give slip dyb udånding. Fordyb dit åndedræt helt ned i hænderne, helt ned i fødderne. Og se om det giver dig lidt lyst til at måske bevæge fingre der. Man begynder at bevæge hovedet lidt, strække arme og ben. Kan du tage en dyb indånding eller armene, række ud over hovedet. Og så kan du trille over til højre side og lige lægge der et øjeblik. Måske arme ind under hovedet, lukke øjnene og bare mærke groundingen, kroppen, stillheden. Prøv at slappe af. Hvis du ruller op ad siden, så skub frem med dine arme. Og rul lige så stille op og sid. Find en god siddestilling. Og bare giv plads. Mærk, hvor du er. Genkald dig dit indre smil. Smilet i munden, smilet i øjnene, ja. Smilet fra hjertet, pladsen til dig selv. Samle hænderne foran hjertet. En fornemmelse af, dine to hænder søger hinanden, søger midten. Den højre side søger venstre, venstre side søger højre. Og når du holder dine hænder foran hjertet lidt ude, så kan du skabe en kontakt fra dine hænder ind til hjertet. Og lad din opmærksomhed komme ned til hænderne og ind til hjertets rum. Så lad os give vores hjerte et smil. En tak. Lad os give hinanden en tak. Og lad os sige tak for vores yoga-praksis. Og tak for alt det, der er større end os. Lad os tage en dyb indånding. En dyb udånding. Så kan du fra hjertet løfte hænderne op mod det tredje øje, op mod panden. Og så også løfte hænderne hele vejen op til toppen af hovedet. Og så fra toppen af hovedet bare køre tilbage igen til panden. Ned forbi munden. Ned forbi hjertet. Og så et lille buk. Namaste. Tak for i dag, og så håber jeg, at I fik jeres ønsker opfyldt. Det er altid lidt spændende, hvad der kommer ud, når man spørger ud før. Ha' en rigtig, rigtig dejlig mandag og start på påskeugen. Og ja, vi har en del morgenklasser i løbet af ugen på grund af påskeugen, så jeg håber, vi ses. Ha' en rigtig dejlig dag, og tak fordi I så med. Namaste.